Her ses forsøgsopstillingen, hvor kolorimeteret forbindes til LabPro og bølgelængden indstilles til 430 nanometer. Nu afvejes 10,29 gram natriumbromid, som skal bruges til referenceopløsning til nulstilling af kolorimetret. Udregningen af denne masse forklares i efterbehandlingsspørgsmål 2. Her laves 1 molær natriumbromid-opløsningen. Her laves referenceopløsningen. Denne laves ved at tage 10 ml af vores 1 molær natriumbromid-opløsning, og så putte 5 ml 4 molær saltsyre i, hvorefter det hele fortyndes til 100 ml. Med denne referenceopløsning nulstilles kolorimetret. Når kolorimetret er nulstillet, skal kalibreringsopløsningen laves. Dette gøres ved, at vi i et 100 ml målerglas blander 10 ml 1 molær natriumbromid med ca. 70 ml vand, og derefter tilsættes 1 ml 0,1 molær kaliumbromat. Eftersom kaliumbromat er giftig, er denne opløsning lavet af lune. Efter tilsætning af kaliumbromat fyldes målerglasset op til 95 ml. Herefter hældes 5 ml 4 molær saltsyre op i en 250 ml konisk kolbe. Reaktionen startes ved at tilsætte indholdet fra måleglasset til den koniske kolbe. En cuvette fyldes straks 3/4 op med en prøve for reaktionsblandingen ved hjælp af en plastikpipette. Cuvetten puttes i kolorimetret, og der trykkes straks på collect-knappen. Der opsamles data hvert 30 sekund i 300 sekunder. Vi følger grafens forløb i 300 sekunder. Vi skal i dette efterbehandlingsspørgsmål beregne, hvor meget kaliumbromat man skal afveje for at fremstille 100 ml 0,1 molær kaliumbromat. Vi kender koncentrationen, som er 0,1 mol per liter, og vi kender volumen, der er 1/10 liter. Herefter kan vi beregne stofmængden ved at sige koncentration gange volumen. Herefter findes molarmassen af kaliumbromat, hvorefter vi så kan beregne massen ved at sige stofmængden gange molarmassen. Vi får altså en masse af kaliumbromat på 1,67 gram. I efterbehandlingsspørgsmål 2 skal vi beregne, hvor meget natriumbromid man skal afveje for at fremstille 100 ml 1 molær natriumbromid. Samme fremgangsmetode bruges som i forrige efterbehandlingsspørgsmål, hvor vi kender koncentrationen og volumen og derefter kan beregne stofmængden. Herefter findes molarmassen, og igen kan massen beregnes ved at sige molarmassen gange stofmængden. Vi får altså en masse af natriumbromid på 10,29, som er det vi bruger til vores referenceopløsning. I efterbehandlingsspørgsmål 3 skal vi ved hjælp af mængdeberegninger vise, at kalibreringsopløsningen har en dibrom-koncentration på 3 millimolær. Vi ved, at vi har en stofmængde ved start på 1 millimol af bromat, og vi kan se, at forholdet mellem dibrom og bromat er 1:3. Det vil sige, at vi får en stofmængde af dibrom 3 gange større end ved bromat. Når vi skal finde koncentrationen, så kender vi nu stofmængden af dibrom, og vi ved, at denne findes i en 100 ml opløsning, så derfor kender vi også volumet. Derfor kan vi finde koncentrationen. Vi får altså en koncentration på 3 millimolær, som var det, vi også skulle vise. I efterbehandlingsspørgsmål 4 skal vi forklare, hvorfor koncentrationen af bromat er givet ved 1 minus 1/3 gange koncentrationen af dibrom.
Vi ved, at det der 1 cell er startkoncentrationen af bromat, som er 1 millimolær. Samtidig ved vi, at stofmængdeforholdet mellem bromat og dibrom er 1:3. Derfor bliver det 1/3 koncentrationen af dibrom. Her ses den oprindelige graf af vores måleresultater. Nu laves grafen over koncentrationen af dibrom som funktion af tiden. For at finde koncentrationen af dibrom bruges Lambert-Beers lov, som siger A lig med K gange koncentrationen af dibrom. Hvis vi rykker lidt rundt på førnævnte ligning, kan koncentrationen af dibrom udtrykkes ved A over K lig med koncentrationen af dibrom. A, absorbance, kender vi, da vi har målt denne ved hjælp af log og pro. Det vil sige, at vi kun mangler K. Den højeste absorbans fik vi til 0,233 nanometer. Og i efterbehandlingsspørgsmål 3 fandt vi ud af, at koncentrationen af dibrom var 3 millimolær. Det vil sige, at vi kan finde K ved at sige 0,233 over 0,003. Det vil sige, at vi får K til at blive 77,66. Nu da vi har fundet K, kan vi finde koncentrationen af dibrom som funktion af tiden ved inde i log og pro og sige new calculated column, hvorefter vi i feltet equation vælger variable absorbance og så sætter den over K. Her er beregningen for K vist. I denne graf skal vi beregne bromatkoncentrationen. I efterbehandlingsspørgsmål 4 fandt vi ud af, at bromatkoncentrationen kan udtrykkes ved 1 minus 1/3 gange koncentrationen af dibrom. Dette gør vi så i en new calculated column, og vi får derefter denne graf. Vi skal nu undersøge, om reaktionsordenen med hensyn til koncentrationen af bromat er 0., 1. eller 2. orden. Hvis det var en 0. ordens reaktion, så ville det give en lineær sammenhæng mellem koncentrationen og tiden. Som det ses på denne graf, er der ingen. Det vil sige, at det ikke er en 0. ordens reaktion. Hvis det var en 1. ordens reaktion, så ville det give en eksponentiel sammenhæng mellem koncentrationen og tiden, og det ser vi her. Vi kan se, at den passer rigtig godt, så derfor vil vi konkludere, at det er en 1. ordens reaktion. Men for at være sikker, tjekkes der også lige, om anden reaktionsorden skulle passe bedre. En anden ordens reaktion giver en lineær sammenhæng mellem 1 over koncentrationen og tiden. Dette ses her, at det ikke er. Derfor ved vi, at det ikke er en anden ordens reaktion, og vi kan derfor konkludere, at det må være en 1. ordens reaktion. Af fejlkilder kunne det være, at Anna kom til at berøre den blanke side af kuverten med sin finger, så der måske har været en lille plet. Samtidig er der selvfølgelig usikkerheder ved afmålinger, afvejninger osv. Vi måler reaktionstiden til 300 sekunder, men det kan godt være, at reaktionen ikke nåede at forløbe på de her 300 sekunder, men at den behøvede noget mere tid. Hvis vi havde lavet reaktionen forløbe i længere tid end 300 sekunder, ville vi have fået en højere absorbans, som ville have gjort, at vi havde fået en anden K-værdi, som ville derved have gjort, at det ville have påvirket vores grafer for dibrom- og bromatkoncentrationen. Som konklusion fandt vi ud af, at det var en 1. ordens reaktion, og vi så, at reaktionen den blev langsommere og langsommere i det, at bromat bliver opbrugt.